vi debatten om lykke. Hvad er lykke? Hvornår er man lykkelig? Og hvem er egentlig den lykkeligste i verden? Til at besvare disse spørgsmål har vi sendt en reporter ud i Athen. Hvad er lykke? Noget godt. Hvornår er man lykkelig? Altså, jeg er ret lykkelig, når min kone laver tzatziki til aftensmad. Hvem er den lykkeligste i verden? Mig. Jeg tror, vi skynder os tilbage til studiet. Og her har vi fået den omrejsende lykkeekspert Solon i studiet. Han vil besvare spørgsmålet om, hvem der er den lykkeligste i verden. Ja, altså, den lykkeligste her i verden, det må være Tellers. Han er den lykkeligste mand. For inden hans meget hæderlige død, der formåede han at se sin slægt blive bragt videre. Og det blev den af hans sunde børn og børnebørn. Og det må uden tvivl være den største lykke her i verden. Det vigtigste er også, at man kommer godt fra verden og får sluttet sit liv hæderligt. Jeg hører lige her i min øresnegl, der er breaking news. Jeg får netop at vide, at guderne de har forudbestemt menneskets skæbne. Mennesket de har altså intet at sige. Tak.